Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi snakke om, hvordan man laver videoer ligesom Morten Mønster. Til at starte med skal du have en speciel intro. Nummer 2 ting, du bliver nødt til at have, er My Little Pony sangen. Den tredje ting, du bliver nødt til at have, er et talende kæledyr. Så småt op til maden. Jeg er sulten. Kan du ikke bare selv hoppe derop? Nej. Hvorfor ikke? Jeg tror, jeg er blevet lidt for tyk. Okay. Er det bare det rødne tørfoder igen? Jeg er lige pludselig ikke så sulten mere. Gider du løfte mig ned igen? Og den fjerde ting, som du bliver nødt til at have, er en mega dum karakter med på ryg. Bo, hvad har du gang i? Altså, hvad ser det ud til, at jeg laver? Det ved jeg virkelig ikke. Jeg har jo selvfølgelig armbøjninger, ikke også? Og den femte og sidste ting, du bliver nødt til at have, er ohøj til sidste videoen. Ohøj? Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og det er overhovedet ikke for at mobbe Morten Mønster eller noget som helst. Morten, hvis du ser med, så er det bare for sjov, og det er kun fordi, at du er så sej, som du er, at jeg laver den her video, fordi jeg synes, du er en fantastisk YouTuber, og jeg har al respekt for dig. Og ja, jeg beklager, men den blev lidt homemade. Jeg satte bare lige noget... Jeg tegnede bare lidt det her og klistrede det på. Men ellers så håber I kunne lide den her video. Det er bare sådan en parodi, så det er meningen, at den skulle være lidt sjov, og jeg håber, I synes, den er sjov. Men ellers så ses vi bare derude. Oj!